Det var shit. Det skulle da også fint, er det ikke? Nå. Bro, jeg har fundet det billigste ingen. Det er ikke også, den er godt, ikke også? Inde i en boks. Jo, skal vi tage det? Okay, grøn, hvorfor? Nå, what? Ingen crapper. Nå ja, sorry. Jeg troede... Kom. Jeg er ikke til skar. Ah, du går ikke ud. Jeg så bare chiller her. Bro, jeg kan ikke komme! Ah, bro. No way, jeg ikke kommer til det scooter. Jeg sidder bare og venter. Bro, jeg så ikke der. Nej, lige ved ramt de fødder. Ah, det er skidt på. Men at jeg ikke ramte det der skud der, ikke også? Det er pinligt. Ja. Bro, du når aldrig med 90's. Jo, det gør du faktisk i dag. Jeg ramte jeres. Ja, fint nok. Sådan. Det er bare... Altså, jeg tror virkelig, vi vinder det. Jeg ramte ikke. Jeg havde en dårlig vinkel for det. Nej! Nej, jeg har ikke game assist. Nej! Hvis jeg havde fået noget at skud først, ikke også? Ja, det er lidt sådan. Men jeg chiller bare. Det kan jeg ikke godt til, at jeg gør. Det er sådan bare en hyggeindvidelse. Så er jeg bare chiller. Nej, bro, hvad sker der? Bro, jeg kan ikke bevæge mig. Bro, jeg kan ikke rykke sådan. Bro, jeg kan ikke sådan. Hvad er det? Sådan der. Sådan der, jeg kan ikke bevæge mig sådan der. Ja. Bro, hvordan får du hej? Bro, hver gang jeg stræber i det, også jeg kommer når på danse. Men jeg danser ikke. Det er ligesom mine fingre, de skal over på dans. Vældig. Det er bare fordi, jeg skal have noget speed også. 2, 1 nu. Nej! Men at jeg ikke... Bro, det der ikke også... Du kan få meget damage på den der, men at jeg ikke får dig på den der. Det er mærkeligt. Bro, ja... Bro, jeg ramte dig næsten i hovedet. Nej. Vil du gerne se? Prøv at se. Nå, jeg så bare lige klar til at vise det. Prøv at se, man kan ikke gøre det her ved simpelthen.
Ja, man kan jo se, om man bruger simpelthen eller ej. Fordi hvis man, jeg kan jo bare... Nej. Jeg vil sige, jeg er bedre til at edite end dig, men jeg tror, du er bedre til at sådan... aim og alt. Jeg var helt op. Ja, så er det godt. Nej, jeg gider ej, men jeg ved godt, hvad du gør. Ligesom det er fucking farligt at spille med dig, mand. Kan du godt se, at jeg går på peace? Bare for... Jeg kan bare se, at du ikke er dum, så... Nå, du er så... Yes, hello! Åh! Bro, jeg skulle lave med shotgun. Ja. Men jeg så bare nu. Jeg sigtede ikke engang. Nej, så resetter jeg den ikke. Det er det, jeg hader med at sidde på controller. Nej. Okay, jeg skal lige tage mig sammen her. Jeg sidder bare sådan og hygger mig lidt. Jeg prøver bare sådan... Nej, det blev ikke min det der. Bro, jeg havde næsten forbi det der. Nej, seriøst. Jeg prøvede at sætte en kone der, ikke også, men jeg kunne ikke få sådan sættet. Jeg vidste, at du ville gå derud. Jeg føler, jeg ligger i der med på. Nej, du skulle den. Den rammer det så hårdt der. Er jeg bedre end Tino, føler du? Jeg føler sådan, jeg rammer dig ikke også, men den gider ikke til, fordi jeg havde det der på. Nej, jeg kan jo ikke ramme dig der. Jeg havde ikke en chance. Jeg havde også så spille nogle gange. Du danser på mig, bro. Jeg ser bare sådan der ind i bredet. Men jeg sagde det bare ikke. Nej, bro, så sætter den ikke ind. Ja, bro, den... Ja, den kan ikke sætte en floor. Bro, jeg skulle til at sætte en floor, fordi jeg skulle have det ud. Bro, den kommer op her. Nej, bro, den sætter ikke. Hvor low var det? Jeg skulle bare ramme dig en gang til.
Jeg savner lidt der, hvor den blev tonet. Bro, jeg prøvede at edit din floor. Jeg tænkte lige, what the fuck, hvorfor kan jeg gætte den? Ah. Vel. Jo. Unmake. Hvordan flyttede du mig lige der så hårdt? Eller. Du venter bare. Bro, jeg har nogle gange så får jeg pisse der fuldstændig, men så kan jeg få når det er til at skyde mig ind. Lad os bare til sidste. Altså jeg føler ikke, hvis jeg tager mig sammen, så har jeg måske fået lidt flere penge. I don't know. Hvor mange er du? Bro, jeg bygger sådan fucking meget mærke lige nu. Ja, lad os bare køre den og spille ud. Jeg tror, det er ud. Det står 8 for mig. Oppe i det der hjørne der, ja. 8. Det var fint, ja. Okay. Bro, Tino han er... Bro, jeg spiller ikke reload. Jeg spiller ikke game nu. Der er nogen, der allerede er blevet. Hvorfor?